En integreret del af det at komme på stadion for mig, det er at have min telefon med i lommen, fordi jeg har venner, der bor i udlandet, som skal hele tiden skal opdateres om, hvordan det går, vores elskede klub. Jeg ser oftest efter en scoring, hvor folk er færdige med at juble, så sidder de fleste og kigger ned, og det er simpelthen ikke fordi de er ked af det, men det er simpelthen fordi de er i gang med sms, eller sende mms, eller tjekke op på stillinger osv. Så er det godt, at du med M1 kan sende ubegrænset sms og mms, samt få 6 timers fri tale og 1 gigabyte data for kun 149 per måned. M1. Mobiltelefoni alle har råd til.